Hej Leute, folkens, velkommen til Mr. Forcings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forcing, og whoop fucking whoop, vi skal tage i gang. Jeg havde tænkt lidt på at, at farme lidt træer her, som vi så kan brænde lidt, og simpelthen lave om til EMC, sådan, så vi har noget og, simpelthen at bygge, og så også lige slå nogle køer ihjel eller et eller andet i vejen, fordi vi har ikke rigtig noget mad lige nu. Så det er sweet. Men i hvert fald, også lige for at give mine træer lidt tid til at lave det her rubber her, som jeg også virkelig står og mangler til at lave de her solceller, fordi vi skal bruge nogle af de der electronic circuits der, dem skal vi altså bruge en del af. Så det er rimelig vildt. Men i hvert fald, hvis jeg tager i gang her, kører bare. Hvem fanden er der, der prøver på at angribe mig? Det lyder bare som om, der er nogle idioter og ting. Og godt nok et lille træ, det der. Hvad fanden? Den ligger simpelthen bare ned. Sådan noget mow. Kom der. Kom der. Sådan der, sådan der. Hey, der er nogle køer her. Yay. Sådan der, super. Hey, lille ko, kom her. Sådan der, vi har ikke noget mad, eller hvad? Nej, vi har fandme ikke. Derfor vi skal hjem og lave det her. Og nu er det også mørkt alt muligt, og så skal vi altså hjem nu. Det kan ikke nytte noget. Ej, jeg kan ikke engang sprint, mand. Wow. Og vi skal i hvert fald ind og sove. Wow, jeg må hellere lige holde den her på vejen, fordi jeg tror lidt, der kommer nogle monster lige om lidt, og så siger de bare kapow, og så er jeg dø. Nej, det var det æble. Yay. Jeg var lige. Så ind med dig. Bum. Og lav lige der. Ja, super. Den havde vi der. Læg dig til at sove. Lige nu. Oh my god, kom nu. Tak. Der. Der var der en. Sådan der. Og det var ikke meget den helt, der går nok den der. Sådan der, super. Så må den godt lige heal noget hjerte. Tak. Super. Jeg har fundet her. Ja, vi har så. Yay. Super. Og så kaster den bare hele vejen derover. Det var altså ikke særlig fedt. Har vi fundet mere? Nej, der har vi sgu ikke engang. Hvad med herude? Heller ikke. Jo, der var lige noget der. Sådan der, super. Det er altså ikke meget, de giver. Det er max sådan en af gangen og alt muligt. Virkelig irriterende. Det er typisk noget af dem, der lige sådan er tættest på, der giver sig lidt. Altså, man føler jo virkelig, at man aldrig bliver færdig, så det kunne godt være, at man skulle have prioriteret sådan en extractor, der er lidt højere måske. Men ja, det er jo nemt nok at sige nu jo, kan man sige. Bum-ti. Havde vi ikke nogen... Okay. Lad os fortsætte den evige jagt på ressourcer, som vi kan holde den der EMC kørende. Ja, det er bare træ, tror jeg. Der bliver det nemmere. Hov, dem her, de giver godt. De her saplings her. Det er nice. Jeps, jeg ved ikke lige, om vi skal prøve at gå over af mod det her svampområde her. Fordi jeg tror lidt, at der er en del af de her sådan, ting her. Lad mig se. Hey, der er en ko. Der er to køer. Nice. Tak. Tak. Hey, der er græskar. Nej. Nu skal jeg altså huske, hvor jeg bor hen. Nå, skal vi bare begynde. Nej, hey, der er nogen her. Yay. Sådan der. Bum. Okay, jeg har sgu da ved at have 51 af dem her. Det er sgu da rimelig nice indtaget. Ej, så bliver den bare ved med det der. Wow. Sådan der. Super. Og det var det. Nice. Nej, der var nogen der. Yay! Super, så blev Molle glad. lad mig lige prøve at se.
Badum-bum. Der. Og det burde være så snart nok, hvis vi bare har 51 af dem der. Altså, wow. Tænker jeg lidt. Tror vi bor derovre. Nice. Lad os gå derovre i, så. Så kører vi Carlos. Yay. Og det er bare... Ej, hvor er det altså bare... Jeg synes virkelig, det er hyggeligt at spille Ticket Classic igen. Det, jeg kan virkelig godt lide det. Det. Og jeg sidder også og ser frem til at lege med alt det her, sådan... hvad det hedder? Query shit og lort og alt muligt. Åh, jeg lige få sat dem her, så vi kan hygge os lidt. Sådan der. Så kan vi altid, så skal vi ikke så langt ud senere for at lave dem der, kan man så sige. Bum. Lad os lige prøve at se. Der. Oh, nej, hold op med det der. Se, vi har næsten ikke noget energi. Hey, nice, gold dust. Sweet. Og dem der, nice. Nå, lad os se. Vi har 6 af dem her. Lad os afsted med jer. Bum, og så har vi allerede nogle der. Vi har snart til den første. Ej, hvor lækkert. Og vi har også en pumpkin. Vi har også noget ko-mad. Der, nice. Det er simpelthen bare død lækkert, det her. Sådan der, 12, så burde vi faktisk have til et par stykker nu. 1, 2, 3. Det giver simpelthen 6 stykker. Nice. 1, 2, 3. 6 stykker mere. Super. Nu har vi til 12 her. Det er nice. Sådan der. Whoopty. Raffadine. Og den skal vi også lige have lavet. Nu har jeg lavet 2 af dem. Der passer det jo nok til nogenlunde. Håber vi lidt. Kom nu. Nå, er der kommet noget her? Ej, der er det der. Hader når den gør det der. Eller, når jeg gør det der, kan jeg vist godt roligt sige. Wow. Det her skal jeg også lige have lavet om. Se. Og der. Bum, det ser også sådan meget mere lækkert ud. Der. Nå, det er bare den, den laver. Super. Det var dem her så. Ja, 2 der. Sådan der, super. Fordi så skal vi nemlig lige have lavet dem her. 1, 2, 1, 2. Og 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Sådan der. Yay. Så har vi simpelthen til den her. Og det er der, og vi skal lige lave en generator også. Wow. Det skal vi bruge sådan en der til. Wow. Det er fandme toxic, det her, mand. Videre. Lav bare en masse dem der. Sådan der. 4. Det er bare i orden. Vi skal bruge tin. Ej. Har vi noget tin? Jo, det mener jeg også faktisk, vi har. Ja, ja. Masser. Afsted med tin. Så har vi de cold dust, den her. Skal vi nok ikke lige smide for langt væk, fordi den skal vi snart bruge. Hvad, var det sølv, det der, eller hvad? Ja, det var det. Super. Kom nu med det tænde der, for hulen! Sådan der, så bare en til, men vi skal lige over og have lavet det her over. Så laver vi bare den macerator af dem her. Tænd her, det bliver skihammerende godt. Kom nu. Yes. Sådan der. Me like. Nice. 2. Super. Jeg skal bare have 2 mere. Vi har også sukker. Sukker. Hvordan ser det ud her? Den er lang. Den er langt nede, så derfor skal vi lige finde ud af noget her. Hvis nu vi sætter sådan 30 ind der, burde det ikke give noget? Jo. Giver masser, selvom at maceratoren kører her. Det er sweet. Den skulle vi ikke have smuttet ud, den her. Ja, det er der ikke noget at gøre. Ind med dig. Sådan der. Hvad så? 2 mere. Nice. Batteri. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Og 1. Bum. Sådan der. Det var til generatoren. Den skal vi have en iron furnace til os. Sådan der. Hvordan kan det ikke passe? Ja. Jo. Og skal bare lige have det der cold dust. Bum. Sådan der. Og så skal vi have... Wow, jeg kan ikke huske opskrifterne. Ja, okay. Vi skulle lave en generator jo. Det var ikke bare en iron furnace, det var en fucking generator vi skulle have lavet. Det vil sige, at jeg skal ind og have lavet 3 af dem der. Af de der jern der, som jeg så lige er løbet tør for, eller hvad? Jeg har heldigvis nogen her. Kan vi da lige lave dem lige hurtigt.
For helvede, mand. Ej. Så vi vil du tør for jern nu. Det er altså skidt. Det betyder, at jeg skal ned og mine, og det synes jeg ikke rigtig, jeg har lyst til. Håber jeg så også snart, jeg finder noget diamant, så jeg kan lave en mining drill eller et eller andet. Den gør det lidt nemmere at mine. Det kunne i hvert fald være rart i hvert fald. Men jeg skulle bare vente med det til efter, jeg har lavet querying, og så håbe på, at den finder diamant til mig. Det kunne faktisk være mega nice. Kom nu. Jeg skal bare have 3. Tak. Kan vi lige lave dem her over nemlig. Det der er rart ved at have sådan to øvrigtighed oven her. Ej, nu tiden også er været gået. Den er møg. Hey, den er allerede færdig. Nice. Wow, den har sagt mig givet godt. Det kan godt lige betale sig at gå ud og farme lidt træ en gang imellem. Hvad fanden var det? Var det herovre, den lavede det? Nej, det var det ikke. Det var herovre. 2 og 3. Kom nu. Tak. Tak så mygge. Der. Så skal vi lave den der. Og vi skal gøre den der. Og der, og der. Hopte. Sko for godt, ja. Sådan der. Så skal den være der. Så skal vi have dem her to der. Vi skal have noget glas også. Den skal være. Hold nu op. Sådan der. Og sådan noget kul der også. Det er også omvendt. Nej, det var sådan der. Super. Prøv at se her. Hvis nu jeg er så fræk og gør sådan her. Og så sætter den her op. Sådan der. Hvad så, hvis jeg sætter en her for eksempel? Den får sol. Den lader op. Og den der er ikke noget. Wow. Det her, det bliver skidt. Det bliver jeg glad for. Og så kan jeg sådan set bare sætte en masse solceller her henad. Men selvfølgelig, altså måske var det en fed idé at gøre dem lidt højere måske. Sådan, ala, sådan her. Og så sæt. Gør sådan der. Og så simpelthen til. Den har jeg altså lige smadret. Wow. Det er vel fordi man smadrer. Det er vel fordi man smadrer det andet der. Ej, så røg det der. Wow. Ja, ved hvad folkens, det må vi lige kigge på i næste episode. I hvert fald, den skal i hvert fald en længere op, hvis noget af det skal bruges som tag i hvert fald. Men i hvert fald, I skal have tusind tak, fordi I så med. Jeg håber I på, at I vil se med næste gang. Indtil næste gang, folkens. Hej.